Hej og velkommen til. Der er simpelthen kommet en ny pack inde i itemshoppen, som jeg har købt med kode kønne hashtag reklame, det skal man lige sige. Men den er simpelthen her. Nu kan jeg ikke trykke på den, for jeg har købt den, tror jeg. Derfor. Eller er den altså itemshoppen, den er virkelig grænt efterhånden. Ja, det er nok fordi jeg har købt den. Okay, men den indeholder simpelthen pack, vi går lige logger. Black Panther med, jeg har lige lavet min egen kappe her, som passer lidt til, fordi at jeg vil gerne have den, der sådan hørt med til, men ja, der er kraftedeme stor. Altså sådan virkelig, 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 virkelig rente. Så den har vi ikke, den har jeg ikke lige på. Så sådan er på. Og så det er sådan Eddie Style. Han kan også være sådan helt clean sort. Men jeg synes faktisk, det er meget fedt, det der lilla noget der. Jeg kan godt lide lilla, når det kommer til skins. Og så med sådan lilla og blå, jeg tror, det er min yndlingsfarve, når det kommer til skins. Så ja, han er meget nice. Udover ham, så har jeg også hende her. Captain Marvel. Jeg ved ikke lige, altså, jeg har hørt om hende før, jeg ved ikke, hvor det er, jeg hørt om hende før. Men det var bare en eller anden superhelt af en art. En kvindelig supermand, går jeg fra, som er meget fed. Hvor jeg kan se, jeg skal lige have den her på. Så hun bliver meget fancy. Safe. Ja, så kan jeg skifte lidt mellem dem. Så er der så også den sidste, ham har ikke lavet et preset med. Fordi han er altså ikke så pæn. Hvor er han? Jeg ved ikke engang, hvem det er. Taskmaster. Hvad er han fra? Altså, jeg har aldrig nogensinde hørt om ham før. Men så ham, nej, ham gider jeg altså ikke lige, men han er ikke særlig pæn. Hans pik er ikke så meget nice. Det er sådan svær. Det kan jeg godt lide. Den er ikke der. Den er der. Den fungerer ligesom den der. Det er egentlig bare et svær. Den er meget nice. Og han har sådan en anden animation end andre pickaxes. Så det er nok bare de to, jeg kommer til at spille det med. Fordi ja, om den sidste, han er altså ikke så pæn. Men hvorfor vi lige starter med det, ved jeg ikke. Jeg kommer til at skifte det, men jeg tror, man stadig kan gøre det der med, at man skifter in-game. Mellem presets. Nu må vi se. Og så om vi kan finde nogle spil med, om vi skal spille solo, eller hvad vi kommer til, det ved jeg ikke lige. Det er også det der. Måske. Det må vi se til. Men uanset hvad, lad os bare komme i gang. Har det ligesom nogle boys producerer? Nej, det har jeg ikke. Hvad er det, der lander på? Det er C4. Ja, klinger. Så kom boys. Og den får 5 stykker C4, sådan i 1 drop. Det er meget. Impulses. Wait a minute, det er min gave, den her. Er der gaver også? Det er i hvert fald min. Open up. Der er ingenting i. Skam. Jeg har 60 videre med. Jeg er bare det. Han bugger. Han dør nok i min stænk, hvis han ikke rykker sig. Jeg dør med, han døde i min stænk. Brander kaster chokspladsen op i et eller andet også. Okay, jeg vil ramme det eller andet. Jeg ved ikke lige, hvor derfra. Ja, det bliver shockwave, så. Åh nej, det kan man ikke med den der. Det er svært at time. Med samme ting op. Hvad med dodgeren? Ja, han er ramt 100. Han er med at ramme det også. Hit 1. Åh, jump rift. De er sjove. Ej, den tog du bare. Så tager jeg den her. Jump rifter. Ramt den ene, men... Nej, han tager det ikke. Nokket den ene. Ramt den anden. Nå, nice. Ja. Jeg ramte ham. Han er ramt. Han er død. Oh shit! What? Der var der, han spliffede helt. De sidder ind der. Han spliffede fandme det hele. What? Jeg har ikke noget, jeg kan jo se fint. Og han kunne ikke have en første, man kan se. Han har sprunget hele Trump. Der er ikke, der har den våben. Wait. Og decoys måske. Ah, ja, det vil give mening. Ramte ikke, man længere. Nej, der er en, der har en shotgun nede i bunden. What? Det er altså ikke en decoy, men det synes jeg ikke, det lignede. Og det er en storm... Åh, for fanden, den skal du sgu være så. Jeg tænkte, det var en shield bubble, der løb ind. Nok den ene. Nice. Sætter en klinger på dig. Okay. Løb ind i ham. Oh. Han er ramt. Det er jeg også. Wait. Der var fandme mange infusioner. Oh, giv en snemand. Han er en snemand. Ramt en med en klinger. Han er død. Og det er de... Nå, det er de... Okay. Død. Nice. Okay. En stormflip og bandager var der i deroppe. Det er ikke worth.
Kan man egentlig også stemme, stemme impuls? Det tror jeg godt. Tak i. Det kunne man ikke. Oh, fuck, det bliver så to. Hvorfor tog jeg fall damage til det der? Åh, sådan. Ah, de kan så slinge os. Jeg kan godt tage en pil over respawn, man. Det er fandme ikke fundet. Åh, nej. Ej, du blev ramt. Og der er også en der. Den anden en. Nakket en. Nakket to. Dukket det af ham der. Men vi kan godt starte en manhunt. Ja, jeg har startet en manhunt. Okay. Jeg tager lige de her chocks tingene med. Jeg kan ikke slippe væk her med. Ej, men altså. Han er ramt fra, jeg ramte ham. Han er ramt 100. Han er fanget derinde. Åh, det var fortjent. Jeg har to chocks på. Åh, ja. Ja, se ham. Han løb ikke engang. Jeg kan bare have det igennem busken, altså. Han havde masser. Skal vi rift igen? Yep. Ja, man kan ikke samle den op med de der rift mere, lige her. Ej, men er du sød bare at blive ramt, altså. Prøv, jeg ramte ikke det. Det var en ramt 100. Men, det er så ikke helt nok. Alle bare skal løbe væk. Ah, nice. Død. Oh wait, han ligger bare en. Ramt den en to gange. Den har ramt to gange. Han døde. Så kommer han fandme næse der. Ramt ham den anden. Ned foran mig. Han har ramt 100. Han er død. Nice. Det er han nu. Hvis jeg sagde det fejl, man bare ved, man får et kill, når jeg bare tænker, den klinger på en. Sløb? Det er langt siden, jeg ser sådan en. Folk er bedre til at holde sig i live i det her, end det er en det normale game. Der er en der. Her er det, han skal jo. Ja, skal vi lade ham? Og så lige for ham lidt. Nej, hvis vi var, når han lige kom lidt længere op, og så... Og han har brugt alle sine bouncers for at komme op i luften. Åh, oh, ja, jeg har 33, jeg kan lave samme træk egentlig. Er han gået ned? Nej, han er stadig deroppe. Hej, mate! Har du et redeploy? Altså, det er meget optimistisk. Oh, det var nej. Hvad fanden laver han? Der er en anden skybase mod vest. Ligner det. Satan, competition. Yes. Eller det ved jeg ikke. Enten deler sådan en meget stor suicide ramp. Den lå der rigtig mere ind. Wait. Oh, han kaster klingerslang. Det er ramme. Close. Wow, det er toxic her. Okay. Han lander herop. Oh hey. Shit, han spiser os. Men så igen. Han kommer om. Jeg tror han regner med at jeg er røget ned. Kan spise ham ned, skal det? Det kan du gøre. Jeg tror han ved at jeg er her. Så jeg får ham til at kigge med ryggen til, så kan jeg tage ham. Kan du komme ned derfra? Jeg har. Hvis du bare siger til, når du spiser for det, så har jeg 3, 2, 1, nu. Jeg ramte ham med en klinger. Han er really right. Han har ramt én gang med en klinger. Han er nederne. Snipe, er klar? Ej. Kan de røge hele vejen ned? Jeg kan se eksplosionen, det tror jeg. Det bliver spændende det her. Zoom må godt lige chip. Åh. Oh, det var en impuls. Oh wait, det kan også virke. Jeg fik yep. Minusvar. Okay, jeg troede det var en klinger jeg var på. Ja, ned med hvad vi har. Going down, okay. Down now. Ja, det er så... Nej, jeg har... Oh, jeg kastede lidt skjold, det er selvfølgelig lidt uheldigt. Åh. Oh. En død. Oh. Banke på, mate. Banke på, blev der sagt. Var det ham, som vi skulle ned fra skybasen før?
Eller var det et andet hold? Han havde et mørk skin. Jeg ved ikke, hvad skin han havde. Nej, jeg tror ikke. Jeg tror, det er sådan en aura. Nu skal jeg så lige have, nu skal jeg lige have et andet skin på. Nu er Superwoman, eller fan, Captain Marvel, det er det, hun hedder. Hun er fancy lighter, det her. What? Det var jo, hun dør. Amazing. Jamen, det er ikke nok klinger. Han er død. Jeg er på for stram. Der står 4 mand, der kan så klinge. 5 mand. Hvad fanden er det der? Åh oh, nej. Lol, lol. Nice. Jeg har sagt, okay, jeg har ingenting. Man spawner ikke med noget smelt. Eller heller ikke match. Spawner virkelig ikke med noget smelt. Du er ikke ramt, dog. Nope. Du er ikke ramt. What? Hvordan klinger det, jeg fast på dig? Jo, men jeg tror måske, jeg var lige kanten af den der shieldbubble eller sådan noget. Ah, smart. Come on. Åh, oh, jeg blev ramt. Fucking hell. Nice. Kom igen, min ven. Ikke nogen klingers. Ikke nogen klingers. Det er faktisk imponerende, du får lov til. Ja, det er faktisk virkelig imponerende. Åh, oh, ind i her. Ram juletræet. Ja, det er wait, what? Hvor den røger ham? Åh, oh, nu, nej, nej. Det var ham juletræet, ja. Ham der? Ja, det er samme skin. Jeg ramte ham. Åh, oh, ham der, der. Wait, det er sådan, at jeg ramte ham. Der er en herovre også. Det var ham, der stak ja, af før. Han er ramt. Han nakker sig selv. Han er på dig. En der lander på mig. Han er ramt, han er ramt to gange med klingers. To klingers, to hits. Nej, what? What? Hvordan, hvordan røg de af ham? De var på ham. Boobian. Mate kommer op med klingers. Jeg vil gerne vide, hvordan han gjorde. I sad fast på hans ben. Det var også det, der skete med ham der, før jeg rammer ham. Jeg havde sat to gange. Ja. Jeg tror bare, at... Ja, nå. Om det er et bug, eller om... Det er lidt mærkeligt, i hvert fald. Der var en gang, hvor man kunne... Hvis man sad stuck i et build, eller sådan... Så kunne komme fingeren på den anden side, og så tog den skade. Det er godt, det der skete. Det er meget griner game over, men jeg tror, det kunne være sjovere uden klingers, fordi det er så... Klart, det er det stærkeste, der ja. I spiller. Ja. Uendelig strong. Ja. 140. Jeg tror, der er nogen, der ikke har tænkt sig, at ham den ene løber, man fik ikke. Ja, men der er jo to, ja. Jeg vil ikke se på de andre nede, kan man ikke kaste en næse på noget. Jeg aner ikke, hvor det er fra. Okay, ikke... Jeg kan ikke samle noget op i det slot her. Jeg skal kaste dem der. Med klinger, så. Åh, jeg snipede ham! Han riftede! Okay. Åh, oh, sniped. Jeg er så lidt klingers der. Jeg ramte ham 100. Han tog ikke på sidder, der skulle du. Han er sniped. Han dør. Kom igen, min ven. Øj, en sniperkonge er lige nu. Sniped. Han rifter. Nej, han blev stadig ramt. Han nok. Han nok. Han kommer fandme ned. Rifter han igen. Og der er to mand her. Ja, Maiden går og smitter ind. Ja. Okay. Okay, der er et andet holder. Der er en, der prøver at trap airdrop. Ej, nej, det er også ikke om det. Du har ramt ham. Ramt en, nok en her. Han prøver... Jeg bruger lige en klinger på at springe de der i luften, så vi ikke dør til dem lige med. Han er ramt. Han er ramt. En gang. Han er ramt igen, tror jeg. Han er ramt igen. Han er død. Kom igen, min ven. Oh, really play? Crash pads. Wait, nej, det er heller ikke. Åh, oh, det er ikke engang vores C4, det skal måske lige en, der står ude bag en din her. Okay. Jeg rammer dem begge to med sådan nogle stinks. Ja, jeg prøver at stinke ham. Jeg rammer ham med to, og han er død. Men han gør det der ikke. Ja, han er ikke død. Så er der en tilbage. Jeg tager lidt airdrop her, de ikke kunne. Så er der bare 18 klinger til det her airdrop. Åh, hvor sidder han inde? Åh, jeg stinker ham igen. Ja, han løb ind i min klinger. Okay, det var et godt airdrop, det der. Så det er meget random, om de faktisk kan bruge til noget eller ej. Skal vi... Det er næsten lige suicide bomb hinanden.
Ja, ellers skal vi prøve det. Ah, det bliver også svært, men et game uden at bruge klingers. Vi kan godt lave en regel, der hedder, at vi må kun bruge klingers, hvis der vi kaster dem på hinanden. Okay, det kan vi godt. Eller hvis en af os bliver knocked. Ja, altså, ja, fordi så er man nødt til at gøre et eller andet. Det er vi pikker fejl. Jeg knockede en af mig selv, fordi der er to land på mig, prøver at pikke mig. Han går op og prøver, han på mig, ja, nice. Oh. Han løber ind i ilden, han, hvad laver? Dør han ikke det der? What are you doing, mate? Dør han ikke? What, dør han ikke det der? Det burde da brænde ham. Om han er meget loser. Åh, oh, fuck. Jo, ja, kan jeg nå ham? Nej. Nej, han er for hurtig. Det skulle være sådan lige inden. Ja, det er også det. Kan jeg så klinge på dig? Oh. Jeg ved ikke, hvor meget. Nej, jeg blev ramt af. Jo, du nok. Jo. Jeg blev så snakket af en anden. Jeg ved ikke, hvorfra. Ja, alt muligt. Nul match. Ja, det er svært at ramme præcist uden klingers. Det lander der en sent på mig den her gang. Det tror jeg ikke. Det gør der fandme. Altså mate, lad nu være. Jeg kan kaste fingers på dig. Jamen jeg er good. Ja. Kan du lade være? Ej, du kan ikke åbne døren, så er den der, han ved. Ramte den ene. Han efter mig. Det er ved siden af dig. Ja. Jeg jagter ham, ja. Ah, nej, et OB. Ah, nok. Hvem, mate? Jamen, jeg kan godt se... Han giver mig sådan en kasse. Jeg ser ham gå i den, hvad laver han? Ej, det tager bare en evighed at bruge de her... Han choker sig selv, oh my god. Hvad fanden er der lavet? Hvad det her? Der er der med her. Du skal lade mig stå stille. Du kan ikke løbe og stå stille. Det er en af hans. Åh, oh, ja. Ham er god. Ja, den ene er, han løb på stedet, men det skadede de også ham. Han rammer en hvid. Død. Jeg så bare, du har ramt mig, og han har ramt mig. Og så tænkte jeg bare, vi går ind. Fucking, det var ren AI, der skulle snipe til det. Jeg predikter, hvor du løber, så stopper du bare konstant der, altså. Han skal pickaxes. Han får mig. Han bør med at gå igennem alle mine bygninger. Sådan. Du ser så sød, når du risser. Det der overskæg, det kan jeg altså et eller andet. Mækkel. Nice. Wait, hvordan blev du grabbet den der? Jeg var ude. Jeg var ninja. Hold da kæft. Han kan ikke gøre noget, når han er en spiller. Okay. Mate, hvad laver du? Han cracked. Han er død. Er de ikke over... Hvor han rammer fandme? Nej, nah, stadig under overvand. Ej, jeg er død nu, jeg er død. Jeg har kun 95. Shit. Hvor fisk var det lidt mindre skin. Din pande, den driller lidt. Den er sgu lidt høj, det er den altså. Ja. Ball fra 200 meter. Åh nej. The clutch, maybe. Come on. Kom så. Open up. Ej, de har også. Ja, de kaster to. Det fucker det vel op. Nej, det tror jeg ikke engang. Der er mange. Åh nej. Big oh nej. Ej, de er bedre med danger, altså. Ej, jeg kunne godt have blivet min egen, fordi min var center. Ja, yeah, true. Det var meget godt forsøgt, vil jeg sige. Hvad fanden var han? Under trappen, eller? Ja, ja, ja. Han døde. Det var tæt på, det virkede. So close. Fuck, det var ikke det, jeg ville.
Jeg ikke mener, at jeg vil shake ham. Og der er en herinde, søtter. Ja. Og der. En superhelt. Han er ved. Han er ret ved igen. Han er... Åh, vest ham. Han skal lande på ham. Han er... Jeg har ham tre gange. Men du kan ikke glemme det. Fuck. Nej, den så jeg lige, hvor det kom. Nej. Han er lige ned. Ja. Ja. Ja, de virker ikke i vand. Er du? Kom igen, min ven. Ej, jeg har ikke eldansen på den her. Det har jeg. Okay. Det har jeg lige brug for. Tøjse. Ja. Det er Bimses spirit. Der er sløbte. Jeg synes, i klinger skal 100, de er meget nemmere at ramme med. Ja, det er det. Så rammer du ind i en med noget dynamite, og så er det 70. Ja. Klingers for data, altså. Okay, vi skal bare kaste dem, så der ikke er andre, der bruger dem. Hvor man det? True. Det må vi godt. Det er jeg lige bestemt. Det der hus, det skal dø. Hvis jeg sidder derinde, så er det fandme uheldigt. Jeg håber, at vi kan fandt de andre her og fejler de. Nope! Og den sidste danser. Nope! Nej, han døde ikke af det. Nope. Kan vi få det til at tage nu? Nej. Nej, jeg blev ramt. Fuck. Det er det. Ja, han døde. Nej, jeg blev ramt. Jeg er død. Klingret fra den. Jeg blev klingret fra Erlinger. Nå, der. Okay. Ja, ui. Bare chokes. Er vi ikke nået at slå dem, kan du? Ikke det, at vi når ham deroppe, men... Nope. Hvad er det, der? Ja, jeg skal bare lige time det, så jeg kommer ind der. På et rigtigt tidspunkt. Hvad laver ham oppe? Hvorfor kaster han ikke noget som helst ned? Åh, junk. Kan det komme i ja, adder? Jeg ved ikke, hvor langt op den spawner. Så jeg kan kaste den her? Det er ude. Det bliver en large resort. Ja. Men du skal nå ind så... Nej, nu, okay, nu kommer. Oh, nej. Så er det ham der nede, der vinder. Var det ham den nederste? Ja, det er ham den nederste. Ham der, hvad lød den nederste? Han hoppede ned på jer alle sammen. Han kastede sådan 12 længere, så hoppede han bare ned. Jeg tror ikke, han hoppede. Idiot. Hvorfor havde han så meget healing, ham der? Ah, det var not cool. Ham der nede. Han er nok for vildt. Gjorde det der. Håber, de har det indtalt lige næst. Det var sødt af ham. Hun er bare lige ja. Lidt bedre til at se. Simpelthen. Det er godt. Godt, der er ingen på holdet, der ikke er blevet. Gaver stakker til mere end en. Det vidste jeg ikke. Oh my god. Jeg har to gaver med nu. Det kan ikke bruges noget, men... Skyt dig selv med. Ja, eller fange folk. Jeg har en på nok, for det har været jagtet. Okay. Han ramte 70 ud. Nej, jeg fik en. Nej. Så er der nogen ude i nord, der er der. Nej, der er et land fra de år. Wait. Wait a minute. Jeg synes, der er nogen, der åbner der. Der var to. Nej, lige her løg og var der lige nogen? Øjeblik. Jo, der er nogen der. Der var to adops. Nå. Vil jeg ikke forstå? Det kører vi i skingerne. Nej, ikke helt. Der er nogen skyvæsen mere. De er alle sammen ude. Wait, what fuck? Jeg tror alle sammen, at du bliver spiset. Det ligner det i hvert fald ikke. Jeg kan ikke se nogen. Jeg rammer ind med dynamite nu. Yep. Bond. Dated. Oh, fuck. Oh, shit. Oh, nej! Det er løgn. Ja, det er min jungle. Wait. Skulle væk. Wait. Sådan. Der er en tilbage. Og du er healing? Ja, her kommer jeg. Der er 42 bouncer. Jeg spiser med nemlig. Ramte det der ham. Der. Jeg fik ham med ramt ham med nej. Og det her ikke engang lige. Så lige ned. Kom griff. Nej, han er så godt ved langt ud står. Han er tilbage. Han er back. Han er fra zonen igen. Double jump with. Ja da. Yes. Oh. Det er typisk app. Åh, oh, var du en rock gentleman der. Det passer bedre til min skin. Ja, du er lidt af en gentleman faktisk. Nok en overskæg og en lille hat. Hvad skulle der til for at vinde game uden Klingers, at de andre heller ikke rigtig brugte Klingers?
Og der er ikke nogen, der har skype i sig. Også det. Det sidste. True. Okay, det var svært, jeg havde regnet med.